Hej og velkommen til. I dag har vi fornøjelsen af at introducere jer for den helt nye Dynaudio Emit-serie. Der er sket meget i Emit-serien, og her foran mig, eller ved siden af mig, står de 4 primære gulvmodeller og standardmodeller, og derudover så fås der en center. Modellerne kommer med en helt ny diskant, som er baseret på Ceotar-teknologien, som vi også kender fra Evoke-serien. Det betyder en langt bedre opløsning, flere detaljer, mere rum og ro i billedet, end vi fandt i den gamle Emit-serie. Derudover så er der sket ting og sager med enhederne også. De baserer sig på de samme nydesignede MSP-enheder, som vi også kender fra de større versioner, blandt andet Evoke. Så selve membranen er den samme som i Evoke. Der er blandt andet sket nogle forskel i, at du har mere masse tættere på midten, og så mindre yderst, sådan så der er bedre kontrol. Bagved er der til gengæld sket endnu mere. Der har du dobbelte ferritmagneter, som blandt andet blev udviklet til at få mere baskontrol ind i dem. Så de dobbelte magneter gør simpelthen, at du har en væsentligt mere punchy bas med flere nuancer og detaljer, og det kan jeg love jer for, det kan man høre. Derudover så har alle bas- og mellemtoneenheder også fået aluminiumssvingspoler, som er belagt med kobber, som både gør, at hele den mekaniske konstruktion er let, men kobber gør så også, at den har en rigtig god responsivitet, når der så bliver sendt genereret elektricitet og sendt elektricitet igennem de her svingspoleenheder. Helt nede bagi, der finder vi en anden lidt speciel ting ved Emit. Det er delefilterne på Emit-højtaleren Dynaudio. De har taget sig ekstra god tid til at lave, helt specielt lavede delefilter til hver højtaler. Det betyder, i stedet for at de har lavet et delefilter-teknologi, som har ligesom skulle passe på alle sammen, så har de lavet meget præcise delefilter, som er afmålt til alle sammen. Det gør blandt andet, at tonaliteten i alle Emit-højtalerne er meget, meget ens. Den røde tråd er meget tydelig. Så hvis du står og skal bruge Emit Surround, jamen så vil du få en meget, meget præcis eller meget sømløs lyd rundt omkring dig, simpelthen fordi at de alle sammen er balanceret til at lyde så ens, som de er. Så de er fantastiske til en hjemmebiograf også. Hvis vi starter her, så er det afløseren for den lille M10'er. Den lille M10'er er typisk den model, som lige akkurat kan stå på en reol og stadig spille rigtig, rigtig lækkert. Den nye Emit 10'er har samme størrelse som den gamle M10'er, men spiller overraskende højt og overraskende voksent i forhold til den gamle M10'er. Og det må være et nøgleord for hele Emit-serien, det er, at den er blevet voksen nu. Du føler, at bassen simpelthen er udstrakt, og hele lydbilledet er meget, meget let tilgængelig, og den føler sig aldrig nogensinde presset. Og det er især tydeligt ved 10'eren. Men også 20'eren, som var en af vores favoritter ved den gamle Emit-serie, er betragteligt opgraderet og lyder som en højtaler, som, ja, det er jo altid en kliché, men som er noget dyrere. Men heldigvis kan det siges, at hele Emit-serien stadig kan spilles godt op med grej til meget rimelige penge. Det behøver ikke at være vildt dyre forstærkere og det hele. Det bliver de kun bedre af, men du kan stadig tage en relativt økonomisk forstærker, sætte på, og så lyder det fremragende. Den store 50'er er en af de højtaler, vi har glædet os mest til. 50'eren eksisterede ikke i det forrige sortiment, men siden vi fik den i Evoke, som jo også har en stor 50'er på samme størrelse, så har den været rigtig, rigtig populær. Og jeg tror, at 50'eren her bliver mindst lige så populær, som Evoke 50'eren har været relativt set. Fordi det er
en højttaler, som virkelig, virkelig kan spille op. Den går ned til 33 Hz, så det er altså en klippe, der kan noget ned i bassen. Og samtidig med, at den kan noget ned i bassen, har det her punch og rumfyldende fylde, så er den jo altså præcis og neutral og detaljeret, som vi kender Dynaudio. Og så har vi en lidt ny størrelse i midtserien. 30'eren er en lille smule mindre end den gamle M30'er, men der stopper alt sammen ind i os. Den nye 30'er er mindst lige så god til at spille bas som den gamle. Selvom den havde større enhed af den gamle, så får du altså et mægtigt tryk dernede, hvor det gælder. Der kan den altså noget. Samtidig med, at den spiller meget velopløst, lækkert og detaljeret. Og der har du altså en Dynaudios billigste gulvhøjttaler, men det vil du ikke tro, når du lytter til den. Så god er den. Men den her tror vi også på kommer ind i rigtig, rigtig mange stuer, fordi den er så lille, og fordi den spiller så stort, som den gør. Tak fordi, at I gad at lytte med. Som I måske kan høre, så er vi meget begejstrede for den nye Emit-serie. Og vi har alle modellerne nede i butikken, klar til at lytte, så vi glæder os til at se jer, hvis I er interesserede.